Hvad se? Ja, det er fantastisk. Vi står et par stykker her ved Alsund i dag og hygger lidt. Hvilken dag tror jeg det i dag? 30. december. 30. december, ja, okay. Og det går altså godt, og vi fanger også noget blankfisk og noget. Men også en del farvet omkring de 45 til 50 cm. Ingen under mål indtil videre, det blev til 4 fisk. Så det er jeg rigtig spændt på at se, om vi ikke kan få lidt flere her i dag. Jeg er stadig den 30. december her, og jeg er stadig ved Alsund. Vi er to mand og går og hygger lidt her og går på en af mine favoritpladser. Vi er stadig på de 4 fisk. Jo, det er vi. Og jeg leder efter den 5. indenover. Vi fisker helt over det helt lave vand her. Og min makker, han går med en lille nuller, så snorebasse i brun med rød bagdel, ikke? Bavianrøv der. Og jeg går med sådan en lidt mere orange OGP-siling. Og det er altså, det har de virkelig taget godt imod, må man sige. Vi har haft en del følgere med jævne brune farver, men lige snart der kom lidt mere knald på med lidt rød og lidt orange her, så er det altså vist sig meget mere hugvillige. Og det er sjovt. Vi har faktisk utrolig mange følgere her i området også lige nu. Ofte sige hver 10. kast er der nok en følger. Og det er jo sjovt. Det er rigtig sjovt. Der er meget stille her, så de er også lidt forsigtige. Men det er stadig muligt at fange noget, jo, så det er jo bare sjovt. Jeg prøver at se, om jeg ikke kan få kroget en her, mens filmen ruller. Det kan også være sidemanden gave. Det ville være fint. Rigtig godt. Og så har vi fundet ud af, at de også rigtig gerne vil have, at der bliver kørt lidt langsomt. Vandet er her. Vandtemperaturen her er lidt, hvad skal man sige, lidt koldere end flere steder i Lillebælt, hvor jeg har været her for nylig. Og det gør altså, at det virker som om, at hele systemet på ørden er sat lidt ned, så vi skal køre lidt langsommere. Og det virker altså bare. Så jeg går sådan her. Ikke hurtigere end det her og fisker ned i bunden. Og lige sætter den op og laver et lille spinstop en gang imellem, og ja, så sker der nogle gange lige det, man gerne vil have, så kommer der noget. Lad os se, om vi kan få gang i noget. Jeg skal lige herover en gang. Går lige sidelæns som en krabbe. Er den der? Godt. Yes. Er lidt blød bund her, hvor vi går nu, og det kan være lidt spændende nogle gange, når man står stille bare et øjeblik. Så det med at holde sig lidt i bevægelse. Vi er lidt dybere her, hvor vi går nu, hva'? Tæt under land. Endnu længere ind ved stenen og sådan noget der. Du må stå derinde. Det tror jeg absolut også, de gør. Og fisk ud foran. Fisk ud foran. Lad os lige se, om vi kan få den til at tage. Det er nok nærmere end. Lad os se. Ja, jeg tror mere, det var en fisk, der blev skræmt, end noget andet, desværre. Går altså og kaster på langs her, ja, og i alle de kast, vi har taget ud af, har der ikke været noget som helst. Ja, fik vi også en fin fisk her ved Alsund. Det er stadig den 30. december, og der har virkelig, virkelig været mange fisk her. De fleste farvede, men
som jeg også så før, så er der altså også blankfisk, og den blankfisk, jeg har taget, den har jeg taget med en silling, og den her, den har så taget en olærvobler. Sådan dejlig fisk her. Herligt. Sådan. Så der er godt med fisk ved alt sundt lige nu,